Martin er her. Ja. Nyt hår, Martin. Again, on the basis of the text. So if I count, can you form some groups that actually work? Yeah. I don't want people sitting in here doing nothing apart from using their cell phones. Yeah? So you must answer these questions. And we start now and then we meet here again at 1:30, that is in half an hour's time. You all have the questions? Have a group? Det er spændende. Det der billetter, det er så på nettet. Jeg ved, at du vandrede dansk. Var det det? Ja, hvis du lavede ord. Du var et dansk. Du lavede ord midt ude på dansk. Nej, det er ikke fået sådan lidt ondt. Jeg kan ikke huske det, men altså, jeg blev Jeg tror, fordi det er fri. Jeg vil gerne have det. Oh dear Emma, what are you doing? Are you on Facebook? Nej. Will you please focus on these Yes. questions? It's right here. Nogle gange gør Jasmin. Når du ikke rækker hånden op, så var sådan lyst til at smække dig ind i ansigtet, mand. Forandring. What the fuck, Jasmin? Hun rækker aldrig sin hånd op i timen. Vi andre, vi sidder sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Og hun er bare pisselig glad med os andre. Altså, jeg har lyst til at gøre sådan her. Gorbachev-teksten, og der skal vi selvfølgelig til en ophavsbestemmelse, og det er det, der står i kildelæsning. Nej. Det er en tale. What? Prøv at række hånden op, Jasmin. What the fuck? Jeg ved godt, at de andre de ikke kan lide mig. Det skal de også lov til, fordi hvem for sådan? Det er jeg. Det gør de ikke. Jasmin, hun er bare så, hun er så fucking irriterende, jeg ved, altså, jeg fatter ikke, hvorfor hun ikke forstår, og hun skal bare række den hånd op, altså, hvor svært kan det være? Kom frem med så. 91. 91. Yes. Hallo, Jasmin. Hallo. Og hun er bare så ligeglad, når vi siger det til hende. Kan hun ikke bare række hånden op? Men det gør Jasmin. Det er fandme for meget det der, mand. Det kan jeg ikke tage seriøst. Det er mig, der skal have opmærksomhed, Jasmin. Ingen tager den væk fra mig. Ingen. Men du er nice nok alligevel. Gud fader bevares. Nørder rækker hånden op. Taber. Hun er bare den største fucking smatzone, må jeg hedde. Du skal kraftedeme ikke kalde mig for luder, din fucking fede dårligt, mand. Jeg er bare ikke klar hende. Og jeg hader bare at være veninder med hende. Hvad skal jeg sige? Fed slik. Jeg skal næsten. Altså, jeg mener det ikke. Nej, jeg kan bare Jeg tænkte lige, at jeg var med i Paradise. Jeg ved, hvor du bor, Jasmin!